Et unikt samarbejde mellem Det Kongelige Teater, Moesgaard Museum og Aarhus 2017 betyder, at taget på Moesgaard Museum i sommerperioden 2017 vil omdannes til scene for fortællingen om Røde Orm, opført som et storslået udendørs teaterforestilling. Man er netop færdig med at bygge en gigantisk scene og en tribune med plads til 3.500 tilskuere for foden af Moesgaard Museum. De øverste pladser er 15 meter over jorden. Selve forestillingen om Røde Orm, som vi jo skal snakke om, ja, den kommer til at foregå hernede. Der bliver bygget nogle scener op hernede på det lave område, og så kommer tilskuerpladserne der, hvor lindetræerne står nu. Der bliver plads til 3.500 tilskuere. Ja. Og de regner med at lave 29 forestillinger. Det vil sige, at der kommer omkring 100.000, som har muligheden for at se det. Ja. Og jamen, så kommer der jo noget af en skurvognsby her for at leve op til alt det her. Den kommer til at ligge over mod øst hernede, ja, bagved. Og så bruger de ellers vores... Vi har sådan en skår, der går igennem bygningen, så man kan gå op ad bakken her, og så komme ned på den anden side. Den kan de bruge til at få hester og sådan noget indad. Så kommer de ned over taget her, og kommer ned til scenerne hernede, hvor, ja, tingene foregår. Hvad handler Røde Orm om? Den handler om... ja, den foregår jo i vikingetiden, faktisk på Harald Blåtands tid. Og den handler om en familie, hvor, som bor oppe i Sverige. Der bliver Røde Orm kidnappet af nogle vikinger, der er på vej ud på togt. Fordi de tager ind for at stjæle nogle får, der går ind på hans forældres mark. Og så løber han ned og vil forhindre dem i det. Og så slår de ham ned, og så har de en ekstra ror med på deres tur videre sydpå. Ja. Så det der var det er den første del. Han skrev jo Frank G. Benson, han skrev to dele. Han skrev Røde Orm i Vesterled, og så kom senere, og det var i 1941, han skrev den. Så kom senere, at han er i Østerled, og han er hjemme. Vi spurgte skuespiller Lars Simonsen om, hvad er specielt ved udendørs teater? Det, der er specifikt fantastisk ved udendørs teater, det er jo, at som sagt foregår udenfor. Så det vil sige, at man som publikum og som aktører er sammen i samme rum, men i direkte link til naturen. Og det gælder jo også vejrlig. Vi er fælles om det, så i det øjeblik, at det bliver dårligt vejr, eller hvad det nu bliver, jamen, hvis man skal stoppe, jamen, så stopper alle. Så er det en præmis for alle. Så er alle ligesom klar over, okay, nu holder vi en pause, fordi vi kan ikke komme videre. Nu kan jeg jo mærke, nu er det så småt begyndt, mens vi laver det her, der er så småt begyndt at regne. Ja. Hvordan med regnvejr? Det er jo ikke noget. Altså hvis det her, det er sådan drøber, hvis det bare, ja, smådrøber, ja, så er det jo ikke noget. Så er det ikke noget problem. Så er det ikke noget problem. Nej. Så spiller man bare videre. Ja. I det øjeblik, det tager til, på et eller andet tidspunkt, så er de jo i direkte link med DMI. Og det er jo på minuttet. Det er næsten på sekund. Så i forhold til, at de ligesom ringer og siger til vagthaven, du, hvordan går det med det her? Ja, men der er en by her, den er væk om 2 minutter. Og så har folk lov til at tage paraplyer med. Nå, okay. Men det går jo ikke, at de slår paraplyer op, bare fordi, du ved, at nu drøber det lidt. Så kan den bagved jo ikke se noget. Nej, det er klart. Så det sker jo sådan nærmest... så sker det så efter aftale, jamen så kan alle få lov til at slå deres paraplyer op, så venter vi på byen overstået, så slår man ned, så kører det. Hvad siger du til scenariet her? I arbejder på det i en uge? Ja. Hvordan har det været at arbejde? Jamen det er jo fantastisk, fordi vi har jo arbejdet på det her i 4 uger i København. Det vil sige, at vi har ligesom sat alle scener i forhold til arrangement, og hvor går hvem hen, og hvem siger hvad, hvornår osv. Så vi har egentlig spillet hele stykket igennem. Og i det øjeblik, at vi så kommer her, så stager man, som man siger, ikke? Ja. Det vil sige, at man overfører det, som vi har lavet prøvelokalet, til scenen her. Det indebærer selvfølgelig en helvedes masse praktiske udfordringer, kalder vi det så, ikke? ikke kun med værlig, men i det hele taget med scenens beskaffenhed. Men nu er den her scene jo simpelthen så skide godt lavet, så tingene de holder jo ret godt. Og det er jo super dygtigt konstrueret, plus at der er nogle vanvittigt dygtige sceneteknikere omkring os. Hvad er din rolle? Jamen, jeg spiller Torkild Høje. Torkild Høje, hvem er han? Krigerhøvding. Ja. Det er Kong Haralds krigerhøvding. Vi er jo i Jelling hos Kong Harald. Og historien starter jo simpelthen med, at Røde Orm, han kommer ud fra havet af. Og hvis det nu kan lade sig gøre med de her skibe her, så skulle han gerne komme derop fra. Okay. Hvor de simpelthen kommer ned med skibet og ankommer til Jelling, til Kong Haralds hof.
Nu skal jeg jo ikke fortælle hele historien. Og det man så kan sige, jamen, det er jo, at vi kommer jo til at gøre brug af slag og sværscener og der er det hele. Heste og... Scenen bliver jo befolket med statister. Vi har jo rigtig, rigtig mange statister med. Så der er mange mennesker på scenen. Det kommer til at fylde godt og se godt ud. Og det er jo vores opgave ligesom så at fylde det ud. Ja.